Martin Heisterberg, kampen spiller. Nå, stærkt. Til PBC. Det er ikke engang. Måske du skulle tage Ronny med derned. Han stod godt i dag. Ja, ja, men det gør han jo altid. Vi vidste godt, det var en hård kamp. For mamma er et godt hold, og vi har rigtig mange skader nu. Lige nu på nogle positioner og på nogle rutinerede spillere, som gør det svært for os. Så vi havde lidt aftalt, at vi ville prøve at få så meget ud af det i dag, men vi vidste godt, det ville være svært. Så ser også lidt brugt ud. Ja, jeg ved ikke. Mig og Ravn, vi støder ind i hinanden, og den er lidt hede, så nu må vi se, hvad der sker. 4 point i alt mod Fremad Amager. Det er meget godt. Ja, den tager vi gerne. Det er altid sjovt at spille mod, og mange fans, så det er altid fint. Hvad siger du til støtten i dag? Fantastisk, det er dejligt. Jeg synes, den gjorde ondt i anden halvleg, men vi kan høre. Det er godt, tak. Ja, selv tak.